At lave en udstilling om Auguste Rodin er på en og samme tid super spændende og meget skræmmende. Det her med grubleren i den her position, og så borgerne her. Det ser rigtig godt. Ja, det ser rigtig godt ud. Vi kan se deres rygge. Man må godt ruske i ham. Han må godt få modspillet. Man må godt være sassy og starte med grubleren. Rodin er sådan en enorm kunsthistorisk skikkelse. Både som billedhugger, men faktisk også som samler. Så har vi en Apollon også fra Rodins samling. Det giver os utrolig meget godt materiale at arbejde med. Den er mange ujævnheder, og der er huller, og den er sådan egentlig sådan ret medtaget. Men på samme tid er det også noget, der er gjort mange gange før. Det er jo 30 år siden, vi har prøvet at lave noget med Rodin, og vi vil gerne prøve at lave noget helt andet. Hvordan kan vi på Glyptoteket i dag tilføre Rodin noget helt nyt? Den franske billedhugger Auguste Rodin anses af mange som værende den billedhugger, der opfinder den moderne skulptur. Men Rodin markerede sig også som samler af kunst og arkæologiske genstande, og han samlede næsten 6.500 objekter. Glyptotekets grundlægger Carl Jacobsen var meget stor fan af Rodin og skabte både en enorm samling af hans kunst og af arkæologiske genstande. Rodin nåede på bare 20 år at lave en gigantisk privat samling af primært antikke værker. Den her samling var bogstaveligt talt overalt omkring Rodin. Den var i hans soveværelse og på hans spisebord. Han havde en søjlegang, hvor tingene stod ophobet, og der var så mange genstande, at de flød ud i haven, hvor de også stod i alt vind og vejr. Du var jo med nede at se samlingen. Synes du, det var overraskende? Jeg synes, det var fuldstændig overvældende. Ja. Både mængden, akkumulationen af genstande, der fandtes der, og mangfoldigheden og den her besættelse af fragmenterne og sætte dem sammen. Han var overhovedet ikke interesseret i at få ting, der var nyopgravende arkæologiske fund. Han var heller ikke sindssygt interesseret i ægteheden af dem, og der er også falske ting i hans samling. Han var interesseret i at samle, og i at få alle de her genstande som ophobninger i sit hjem. Men det, der er sket i dag, det er, at vi har flyttet grubleren, som har stået ude i baghaven de sidste 100 år. Og her til morgen er den så blevet skåret fri, og han er blevet løftet. Man kan se, der er noget jern og noget støbemateriale. Og sat på en vogn og kørt 200 meter rundt om hjørnet. Og nu står den herinde i gården, ude foran konservatorværkstedet. Og så vil vores konservator lige kigge på den. Der er en skade her, og det er fordi, der er kernemateriale inde i skulpturen stadigvæk, og det er det, der giver problemer. Og det er jo sådan noget, jeg skal ind og kigge nærmere på, når jeg får skulpturen ind på værkstedet. Rodin var sindssygt optaget af fragmentet. Skulpturer, hvor der mangler arme eller ben eller et hoved, eller simpelthen bare et fragment. Så i Rodins samling er der virkelig en overvældende mængde af for eksempel bare hænder og fødder, som han har købt og som han har syntes var enormt smukke. Det ødelagte vidnede lidt om objektets liv. Det med, at det var 3.000 år gammelt og var gået i stykker og havde ligget nede i jorden. Og når vi ser hans samling, er det virkelig overvældende, hvor meget fragmenter den er. Den er ikke helstøbte smukke skulpturer. Det er ødelagte små enkeltdele. Når vi ser antiksamlingen ved siden af hans egne værker, så er det tydeligt at se, hvordan det her med noget fragmenteret var en generel ting for ham. Så hans egne værker har den samme besættelse af fragmentet, som vi også ser i hans antiksamling.
Rodins nok mest ikoniske værk, Grubleren, er faktisk et fragment, selvom den måske ikke ser sådan ud. Han er lavet til at sidde som en lille figur op på toppen af helvedesporten fra Dantes guddommelige komedie. Men Rodin fragmenterer værket, da han piller det ned, og så forskyder han det ved at forstørre det. Nu forskyder vi det så yderligere ved at tage ham ned fra hans høje sokkel og med indenfor. Så kan man komme helt tæt på alle detaljerne, og nu står den store grubler ved siden af den lille grubler. Altså man skal tænke på, at skulpturen havde et ideal i det 19. århundrede, som var en færdig, helstøbt, smuk skulptur med en glat overflade, der havde et mytologisk tema og en større fortælling. Og når Rodin fjerner arme og ben og al symbolik fra sine værker, og der bare er en fragmenteret flyvende torso tilbage, der ikke handler om noget, så synes man, at det var ekstremt grimt. Og han tvivlede også selv på det, så han siger, da han tager skyggen og knækker hænderne af, så siger han, jeg er ikke sikker på, at jeg tør at vise den her uden hænder. Rodin iscenesatte sine værker på alle mulige forskellige måder, og de her iscenesættelser er faktisk også en form for forskydning. Han kunne ændre værkernes udseende, og han kunne ændre deres form ved at for eksempel drapere dem, og så få taget et foto af det, sætte dem op på en søjle og vise dem på en helt ny måde. Og nogle gange kunne han endda finde på at tegne på fotografierne efterfølgende. Men han brugte også iscenesættelse som en selvpromovering. Han fik taget ekstremt mange portrætter af sig selv, og så fik han jo skabt et helt museum over sig selv. Og det vidner også om, hvor vigtig han synes, han selv var. Det var tydeligt, at det ikke skulle være en værkstedsudstilling. Lugte Rodin. Hvordan kunne vi nå et nyt sted hen med det, og få lavet essensen frem for at lave en rekonstruktion. Så man kan sige, men det, at der alligevel er dryp af værkstedsfornemmelsen af, og de to, der står så tydeligt ved siden af hinanden. En på en sokkel, der er lidt mere i en arbejdssituation, og en anden, nu er vi på museum. Vi har bedt scenograferne Mia og Anja om at hjælpe os med at dramatisere udstillingen. De ser museet som en scene, man træder ind på, og de arbejder med lys, materialer og farver i omgivelserne for at forme oplevelsen af værkerne. Og så kan vi splitte den, så der også hænger noget over i den anden side. Det første, man vil få øje på, når man kommer ind i udstillingen, er Grubleren, hovedværket, som alle kender. Han står i en skarp kontrast mod en okkergul baggrund, som mimer de draperinger, kunstneren selv havde i sit værksted. Så kommer der laboratorier, som er iscenesættelserne, hvor man er inde og lave små tableauer. Der skal lige være nogle steder, hvor der er noget, der lever, så det ikke bare er én farve. Ikke? Vi kommer fra det mere enkle og helt lyse rum og går ind i en mørklagt, dramatisk og helt draperet scene med sorte sokler. Og herinde kan man gå på opdagelse i Rodins eksperimenter. Til sidst kommer vi ind til Borgerne fra Calais, som er det andet store hovedværk i udstillingen. Jeg synes, at scenograferne har haft et helt nyt blik på, både hvordan at biblioteket kan bruges som museum, og hvordan man kan iscenesætte Rodin. Rodins samling var genstand for utal af forvandlinger. En skulptur var aldrig færdig, men kunne hele tiden ændres. Den kunne få en ny titel, den kunne få en ny sokkel, den kunne blive sat sammen med en anden skulptur. Og alt det her, det er en form for forvandling, som skete i Rodins værksted. Altså, jeg synes, det er sjovt, hvordan han ligesom forvandler de her vaser. Han gør dem jo til noget helt andet. Ja, det er rigtigt. Han ser jo ikke på dem som antikke genstande, som andre samlere måske ville synes, det er fantastisk, hvor gamle de er, og hvor interessante de er. Ja. Han bruger dem som kunst, som en form. Ja. Så forvandler han det jo til noget, en anden form for kunst. Ja. Eller forvandler det til et badekar. Eller en stol. Den her udstilling tydeliggør også, hvordan Rodin eksperimenterer rigtig meget med konstruktion og dekonstruktion, og han tydeliggør det rigtig meget og inviterer os med ind til at forstå, at ting hele tiden kan ændres, og ting hele tiden er til forvandling.
Når man ser på Rodins måde at samle på, og hans måde at bruge samlingen på, og når man ser på hans måde at eksperimentere med sine egne værker på, så er det som om, at han laver sin egen arkæologi, hvor han leger med, hvordan at han kan skabe betydning og dekonstruere betydning. Han kan skabe betydning ved at sætte nye ting sammen, men han kan også dekonstruere betydning ved at tage et ikonisk monument og så pille det fuldstændig fra hinanden igen. Borgerne fra Calais er Glyptotekets absolutte hovedværk af Rodin. Det fortæller historien om 6 mænd, der ofrede sig selv for at redde deres by. I forbindelse med udstillingen har vi flyttet borgerne fra Calais, og det gjorde det muligt at kigge op i værket. Skulpturen er støbt enkeltvis, så hver enkelt af borgerne er støbt for sig, og så har man skruet det fast i denne her store sokkel, det står i. Og så kunne vi også se, at værket faktisk har det rigtig godt i dens tilstand. Det er den største skulptur, vi har på museet, og det var et meget vigtigt værk for Carl Jacobsen. Vi ved ikke, hvad Rodin var inspireret af. Vi ved ikke, om en torso fra samlingen inspirerede til en konkret torso i hans egen kunst. Så det er nogle dialoger og nogle sammenstillinger, som udstillingen laver mellem antiksamlingen og Rodins egne værker. Det, som jeg håber, det er, at man går herfra og tænker, at det er en helt ny måde at se Rodin på. Han var ikke kun mester i store, ikoniske, monumentale skulpturer, som vi alle sammen kender. Han var faktisk også en kunstner, som formåede at vende ting på vrangen.